Så godt, at man har kunnet invitere borgere fra deres polske venskabsby på besøg. Der er stille i Højslev Kirkeby, i hvert fald til daglig. Alle butikker er lukket og slukket, høstfesten bliver svigtet, men i år er det anderledes. Sidste år i Højslev Kirkeby, der måtte vi aflyse høstfest. Her i år indtil vi er der med omkring 110 på, og det er vi utrolig glade for. Grunden til den store tilmelding er dem her, en polsk musik- og dansetrup. De kommer fra Warnice, en lille landsby som er venskabsby med Højslev Kirkeby. De kan sætte gang i sagerne, alle bliver hævet op til en dans. Her er det i Søndercentret i Skive i dag. We like Danish people. They have nearly the same mentality which we have, Polish people. Polakkerne havde ikke selv råd til at tage til Danmark. Derfor blev alle lokale kræfter sat ind på at skaffe midler til projektet. Flere lokale firmaer har doneret 7.000 kroner. Bjarne Thomasen støtter projektet med et telt. Hele byen herude bakker op om det, og så har vi valgt, at jeg kan støtte dem på den måde ved, at de kan leje en telt af mig og borde og stole. Og det synes jeg, det er en lille ting at gøre, når de andre har gjort så meget. Vi har en hav af frivillige, som har meldt sig til at lave mad til os, så alle vores bange er så det har byen bare bakket op omkring, sådan de har gjort til skam, og det går bare så godt det her. I aften er det festaften. Børn og voksne i alle aldre deltager. Så skal der synges og danses igen. Det er et farverigt besøg, og det slutter på mandag.